I forbindelse med kapitalrejsning til deres anden fond, ECT Equity 2, afholdte ECT en investor-event i deres lokaler på Sankt Annæ Plads den 8. februar. Her fik både eksisterende og nye investorer mulighed for at høre om udviklingen i ECT's porteføljeselskaber samt om forestående nye investeringer. Programmet bød blandt andet også på indslag fra Torben Ballegaard og Christian Peitz, som begge er formand i ECT's porteføljeselskaber. Vores vare, det er at levere vejen over broen til de her iværksættere ved at trække på dygtige mennesker, deres erfaring og deres relationer, og så selvfølgelig komme med lidt penge, for det er ikke gratis at hænge sådan en bro op. Men kan man få det til at spille, så kan man også skabe værdi. Og værdi, det handler, undskyld jeg siger det, ikke kun om afkast til investorerne. Det handler også om værdi til de enkelte mennesker, som har lyst til at involvere sig i virksomheder, som har lyst til at få hjælp til sin virksomhed. Og det handler ultimativt også om den køber, som skal føle, at han køber noget af værdi, som gør, at hans forretning bliver gjort endnu stærkere, fordi han køber den lille virksomhed. Alle skal kunne se en mulighed for at skabe værdi ved at være med. Og det er sådan set det, der er den store vision i det her. Den anden vigtige del, ud over ideen, det er, at der er en finansiering og et ejerskab bag forretningens og dens vækst, som støtter op omkring ideen, og hvor det er vigtigt, at ejeren eller grundlæggeren ikke holder så meget fast i sin forretning, at han eller hun ikke får andre folk ind omkring med delejerskab. Fordi man ser ofte, at entreprenører ikke kommer op i luften, fordi de holder fast panisk i det, de har skabt, og ikke har fået luft til at få ejere ind, som også er motiveret til at skyde kapital ind og skyde ledelse ind i forretningen. ECT er den aktive investor med fokus på IT. Dette er blandt andet tydeliggjort ved, at ECT's 3 danske porteføljeselskaber har kontor hos ECT på Sankt Annæ Plads, hvilket giver ECT muligheden for at være med i deres daglige drift. Deres seneste fond, ECT Equity 2, blev lanceret i sommeren 2010, hvor de første 10 investorer tegnede. Fonden har allerede foretaget sin første investering og søger i forbindelse med second closing yderligere 15-20 investorer. Sammenlignet med andre investeringsfonde, der vil jeg sige, at CT1 går meget i dybden med at finde ud af, hvordan firmaerne fungerer, før man går ind. Vi har været i andre fonde, hvor vi har investeret, og hvor man har studeret firmaerne primært i virkeligheden på grund af tal og regnskaber og analyser. Mens ECT jo mere eller mindre sætter sig ind i firmaet, måske i flere måneder, for at se, hvordan det fungerer. Derfor tror vi, at succesraten vil være meget større for ECT end for mange andre fonde. Jeg ser ECT som min indgang til investering i nystartede IT-virksomheder. Og jeg brænder for at opstarte nye virksomheder, så jeg har fundet dem som en troværdig og aktiv partner for at få gang i noget ny virksomhed i Danmark. Jeg er her i dag, fordi jeg synes, det er spændende at se de nye investeringspotentialer, man har fundet frem til. Altså, hvad er det for nogle virksomheder, vi skal investere i? Jeg er med som investor i forvejen, så det er jo spændende at se, om det er nogle virksomheder, man kender til, om det er noget, hvor man kan hjælpe til. Og så er det også for at se de nye investorer, potentielle investorer, der er på banen, om der er nogen, man kender der, og så er det for at netværke med dem også. Så det er derfor, jeg er her i dag. Er du interesseret i at høre mere om ECT Equity 2, bedes henvendelse rettet til Investor Relations Manager Thomas Nygaard eller Søren Brun.